Så. Vi har her det vi kalder en potato launcher. Den er lavet af en colaflaske og noget vandrør til afløb. I bunden af colaflasken der sidder der en cykelventil fra en cykelslange. Den fungerer på den måde, at vi sætter en prop i colaflasken, en vinprop, og når vi sætter tryk på flasken med en cykelpumpe, så vil proppen blive skudt ud med et ordentligt tryk, og kartoflen vil ryge afsted. Vi prøver at sætte den ned og tilslutte den. Proppen føres ned. Vi har lavet et lille T-stykke, så vi kan sætte proppen på plads. Og med et kosteskaft bliver den mast godt på plads ned i colaflasken. Kan du lige tage en kartoffel hen i dag? Ja, der ligger derovre. Du finder bare en. Så. Den vejer cirka 15 gram. Jeg forsøger med at skyde igennem en papkasse. Godt. Du er klar til at pumpe, Kasper? Ja. En halv. Halv bar. En bar. Halvanden. 2. Åh! 3 lag pap. Vi har et problem med at finde vores projektiler, så nu vil vi prøve en lidt anden strategi. Du kører bare, Kasper. Er retningen god, Kasper? Ja. En bar. Halvanden. Er den væk igen?